Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her med et smukt strikketøj foran mig. Det her det er et sjal, og et af de sjaler, hvor man starter med mange masker, og så tager man ind. Og jeg tror, I alle sammen kender den der 524 masker, skal vi slå op. Hvor lang er det lige, den der tråd, den skal laves? Men her kommer et godt fif til, når du skal slå op, så du aldrig løber tør for den der nummer to tråd. Jeg sidder her med et helt nyt nøgle. Og så fanger jeg enden indenfra og enden udefra. Jeg tager de to ender og lægger sammen. Og så laver jeg en startmaske ved at lave den her løkke. Sådan her, lige så klassisk som vi plejer at starte op med strikketøjet. Og jeg kalder det en startmaske, for den skal ikke indgå i mit regnskab for maskeantallet. Og så sætter jeg den på pinden, og så slår jeg min maske op. Og her skal jeg ikke holde styr på, om det er indenfra eller udefra, fordi jeg kommer simpelthen ikke til at løbe tør for garn. Og så slår jeg simpelthen maske op. 524 masker. Ej, det skal jeg altså ikke følge med i. Men vi tager lige og leger, at nu har vi slået rigtig mange masker op. Og jeg har stadigvæk min startmaske til at sidde herhen. Og så strikker jeg min første pind. Og jeg kan godt lide at tage inden fra nøglet, så jeg går lige ned og fanger den tråd, der er min inderste. Sådan der. Og så strikker jeg min første pind. Og det kunne også være, at det var rundpind, at jeg skulle strikke rundt. Det er samme princip. Og når jeg så kommer herhen til min startmaske, der, så fordi den ikke er med i mit regnskab, jeg har 524-ish her, så lader jeg pinden falde ud af min startmaske, og så trækker jeg den ud her, så jeg ikke får den her knude. Men nu har jeg de her to ender, jeg skal hæfte. Og så klipper jeg min tråd herhen, som selvfølgelig også skal hæftet. Men jeg vil hellere hæfte en ekstra tråd, end jeg vil slå 524 masker op fire gange, inden jeg har ramt den rigtige længde på tråden. Så nu er jeg simpelthen i gang, og så kan jeg altså bare fortsætte derudad. Så en god og sikker måde på altid, og have nok tråd til at slå op, fordi vi gider ikke at tælle til 524 mere end én gang. God fornøjelse.